Den bliver renset hele vejen ned. Jeg har lige fået den tilbage i dag. Kom, gør det er jo ikke. Skal vi tage det og sige skål? Skal vi smage på den? Hvad for en tager vi? Jeg tager den. Daniel, hvad for en af dem der? Jeg tager en dem med krudt i. Vi lige så godt. Ja, den der. Godt. Daniel, hvad for en tager du? Du får lov at vælge. Kom nu, Daniel. Ja, kom nu, Daniel. Jeg skal også en idiot. Filme, det har vi en, der gør. Det har vi en, der gør. Meget godt. Ja, det første. Kom nu, Daniel, så nu. Så tager vi to de der. Nej. Så. Skål. Ja, skål. Kom nu, Daniel. Kom nu, børn. Jeg er dårlig til stærk mad. Kom nu, Daniel. Ej, jeg vil ikke tage helt. Jeg vil gerne smage på det. Det første er det. Det første er lidt. Det skal ikke slappe nu af. Det første er lidt som rød peber. Det går da fuldstændig på tungen lige med det samme for mig. Altså, det skal meget typisk godt. Kom nu, Daniel. Ja, så gav jeg lidt af. Nej, jeg kan fandme ikke... Jeg har... Ej, det er ungen, der har været begyndt at arbejde bare at røre det. I var ikke dumme, mand. Ej, men liv også. Hvor er det dumt. Det er bare sådan flammer. I syge hovedet. Men det er da så dumt, mand. Nej, hvor skal jeg have nogle billeder? Det er så... Jeg tror, jeg skal gå fyre til det. Bare det der, det der, det brænder ikke tandkød. Michael, husk, du sagde til mig, man dør ikke af det. Hvorfor starter du? Altså, du ved godt, at for eksempel ham der artikel, så han ikke startede det der. Det var en god point. Ej, det er sådan en, man skal sige, når man går til begravelse, så virker det oprindeligt. Michael, gå udenfor. Jeg kan lige vaske hænderne. Skål. Du skal næsten prøve bare lige, altså det der, bare lige for at have en sammenhæng, så prøv bare lige at bide i den, og så ud på tungen. Det kommer rimelig hurtigt, ikke? Det brænder. Du ligner godt nok en, til begravelse hele dagen. Her, det stikker bare. Ja, jeg har fået op på tanden. Den er god i næsen.